Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sandal fra Rieger. Her er fat i en super fin model, lavet på en lille hæl og lavet med elastik herover risten. Den sidder rigtig, rigtig flot på foden, og på de her elastikremme sidder der små nitter, som lige pynter lidt. Nem at tage på, god fast hælkap, der både skjuler hæl, men også er med til at støtte. Stykket her foran på foden rummer godt og et sort glat skind. Nedunder såler, meget blød og fleksible og giver efter, når man går hele vejen over. Modellen her er lidt stor i størrelsen. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.